Gæt. Hvor dejligt, du tager mod til venten. Du har en engelsk tålmodighed, Thomas. Har ingen tålmodighed? En angel for helvede. Du ser engelsk. Tak. Har jeg engelsk tålmodighed? Du skal ikke gå til gang alle sammen. Altså, det hedder engelsk, ikke engelsk. En angel. Det er rigtig fint, at jeg er ude til at se her, altså. Selv tak, mor. Man kan bare se, at jeg er lidt våd. Det lyder så nyt. Nej, I bliver måske ikke til den. Jeg bruger. Nej, det var her smut. Nu er min måde, se hvad jeg sætter. Det Du er ikke min brudserviet, det er bare serviet. Det er jo ikke har taget. Jeg kan det fast. Prøv at give ham en prinsessekys på kinden. Overgreb. Må jeg se? Jeg har brugt en sprøjtepose, har du det? Ja, hun har bare vasket. Lift up, please. Thank you. Hvorfor krammer du sådan Thomas i den? Hvad sker? Hvorfor kysser Thomas er en helt den derfra. Jeg er en helt. Det vil jeg. Au! Gør det ind. Nej, det er ikke godt at slå, Thomas. Synes jeg faktisk, det er det nu. Jeg for evigt gør bare det her. Sletter videoen, jeg slår. Basse, gør sådan en pump. Creep. Iben, prøv at se helt forelsket ud på Thomas. Er du slet ikke forelsket? Han er jo din kæreste. Det ved jeg godt, men jeg gør det her, fordi jeg prøver at sige nej. Og ved du hvad, det kører prinsesse hver dag. De siger ikke nej. De Ja, gør og bare så sådan er her. prinsesser, de er forelskede i deres kæreste. Så... Jeg kan ikke komme over. Nå, okay. Har man så taget 3 ord til, Julia? Nej. Jeg blev vækket, eller nej, hun blev vækket. Er dig eller hvad? Ja. Det bliver alle sammen. Og Sandra? Ja. Hvilket fejl? Jo. Ja. Hvorfor siger du ikke noget, som jeg skal gøre for Thomas? Okay, godt, på. Men gør det Lige på før. hans kat. Han vil godt have det, Basse. Han vil godt have det. Han vil godt have det. Han vil godt have det. Det er mit. Nu døde du. Basse. Du døde. Jeg skal... Åh, snart.